Halløjse, Svik her, og velkommen til min awesome 50k fødselsdagsvideo, nemlig 50k. Ej, jeg bliver ikke 50k, men det er 50. K'et er der ikke. Jeg bliver ikke 50.000, men i dag er det min fødselsdag. Juhu! Og jeg tænkte, at min fødselsdag, den skal jeg fejre med at spille sammen med nogle af jer dejlige mennesker, der er inde på min Discord-server. Og hvad er bedre end på sin fødselsdag, end at brække arme, ben og slå hovedet smadret? Hvad siger du, Sjakke? Er det ikke en super fed idé, du har fået der? Nej, det synes Sjakke ikke. Sjakke synes, at vi skulle have spist boller og lavkage i stedet for. Men det skal vi ikke. Vi skal hygge os. Og jeg har derfor inviteret folk fra Discord-serveren med ind. Og det er nogen, jeg ikke rigtig... Dem har jeg ikke lavet videoer med før, så det bliver mega spændende. Og hvis vi starter med at præsentere, så har vi Storm. Hej med dig, Storm. Hej. Og vi har Nora. Hej. Og så har vi Mormor73. Velkommen til. Goddag. Og tusind tak, fordi I vil være med her på min fødselsdagsvideo. Jamen, det er det slet. I ved godt, jeg er der kigger med, fordi at I så i søndags, der var Magnus og mig ude og spille det her spil også. I ved godt, at jeg er kommet op på bjerg nummer 4. Men vi spiller på bjerg nummer 1, fordi nogle af dem, der er med her, de har ikke spillet det her så meget før, hvis de overhovedet spillet. Er der nogen af jer, der slet ikke har prøvet det her før? Nope. Okay. Nej, jeg har ikke. Jeg har prøvet det sådan før. I har alle sammen prøvet det før? Okay. I har alle sammen prøvet det før, men det går ud på, at vi skal bare... Kom og kig. Vi skal bare hoppe derned, og så skal vi slå så meget smadret som muligt. Det er nemlig en god... Okay. Mormor, giver den bare gas. Afsted med mormor. Og kan vi ramme den der? Nej, jeg nåede den. Jeg snittede den ikke. Det blev ikke så godt, det der. Jeg er for den, det var, man køber bedre ting. Jeg fik 8 bræk. Når du dør, så trykker du banemenu, og så kan du sådan opgradere dine ting. Ja. Det er nemlig det. Jeg fik 4.000 i starten. Okay, nice. Jeg kan bare tjene en masse penge, fordi jeg kan ikke huske, hvor mange penge jeg skal bruge. Jeg vil så gerne lige ramme den der sten der, fordi så kan jeg virkelig smadre. Sig, hvor mange penge skal man have for at komme i næste level? Det kan jeg ikke huske. Men det kan du se selv, når du er død. Så kan du se det, fordi så kan du trykke på den change map, og så kan du se, hvad det er, det næste det koster. Jeg tror, det var 25.000. Der er ikke noget, der hedder change map. Jo, når du er død. Hallo, Svik. Ja. Kan du se den der løbting dernede? Jo højere level du er, så der er en, der hedder Firework, så kan du komme højere op i luften. Sådan, okay. Du skader mere. Nej, det skal jeg lige have tjekket, men nu skal jeg lige dykke ind. Jeg vil rigtig gerne lige ramme den der grå der. Jeg tror... Jeg var så tæt på at ramme den. Nej, der var den. Lad os prøve at se. Jeg er snart rød til den næste. Lad os prøve at se main menu. Hvad? Jeg skal så lige gå lige om lidt. Okay, jamen det er bare i orden. Og det er det, der er det fede ved os, og vil jeg lige sige til jer, der kigger med. Det er det, der er det fede nogle gange ved at lave videoer sammen med random folk herinde på Discord-serveren. Så er det nogle gange, at så vil mor og far, at man skal noget andet. Jeg skal svømmehallen nu, tror jeg. Okay. Nå, jamen så må du heller ikke gå ned og svømme. Hvis I skal noget, venner, så siger I bare pænt farvel, og så logger I bare af. Okay? Ja. Jeg tror ikke, jeg skal noget. Nej, det er også jo. Jeg glemte jeg at spørge om. Det var også en amatørfejl af Svik. Ej, der ramte den heller ikke. Fordi normalt... Svik, hvordan kan du ryge sig mega højt op? Jeg har sikkert... Jeg har sikkert opgraderet alt muligt. Ikke fordi jeg spillede det så meget. Jeg skal lige se en gang. Shoppen. Nu er jeg i nummer 2. Hvad skal jeg så? Nu er du i nummer 2. Jump height. Upgrade. Au, for damn. Jump height. 30 bones. Nøj, man drikker mange ben. Ej, jeg tror, min rekord er 100 eller andet. Bounce. Jeg har 41. Okay. Perk, cooldown, slider. Okay. Jeg fik 13.000 af det der. Nice. Jeg prøver lige en gang til her. Nu har jeg opgraderet nogle ting, som jeg ikke har opgraderet til før. Det var meget fedt. Lad os lige prøve at se. Nu tror jeg, kan hoppe højere måske. Jeg ved det ikke. Og bounce bedre. Ja. Er I kommet til map? Er I kommet op på nummer 2 nu? Jeg er på nummer 2. Jeg mangler lige lidt. Okay. Men jeg hopper op på nummer 2 også, fordi det er lidt sjovere, og jo højere, jo sjovere, og jo flere penge. Det er også... Jamen, det er... jeg er også op på nummer 2. Skal vi se en gang. 5.000. Det er dejligt. Det er dejligt penge for at ødelægge sig selv. Det er et virkelig sjovt koncept, det her. Med at... Svik! Det er sådan lidt ja. Inde i midten. Bare lad være med at prøve det her i virkeligheden. Ja, men... Det er... I skal huske... Svik, der blev mange. Du afbrød
over dig selv nogle gange. Det lyder lidt trist. 64. Bare også til mange. Det kan jeg komme op på næste. Svig, prøv at se. Prøv at se her. Ja. Der er sådan et hul her. Ja, det ved jeg godt, jeg har prøvet det. Men det synes jeg ikke, man smadrer sig selv særlig godt med. Det er ret dårligt til at smadre med. Det er ikke, okay. det er ikke et godt smadrehul. Ej, der skal man i hvert fald have noget mere fart, end jeg har for at kunne gøre okay. det. Okay, og vi er allerede godt i gang der. Kan vi lige ramme ind? Åh, oh, det kunne ellers være nice, hvis jeg lige kunne ramme ind. Oh. Oh. Så vi kan flyve over alle de der sten. Åh. Au. Det er det, der giver bedst, bare lige. 22, det var ikke fordi, vi var så mange. Hej Svig, jeg ligger lige, næsten lige ved siden af dig. Okay, men jeg er allerede trykket play igen, fordi at det går så stærkt, for vi skal bare have en masse penge. Og kan vi lige ramme? Ej, jeg vil rigtig gerne lige ramme kanten der, når det var, fordi så kunne man lige virkelig blive smadret. Kan vi ramme den? Ja, der ramte vi den endelig langt om længe, så ramte jeg den. Åh, den har jeg glædet mig til at ramme i lang tid. Men kun 37 brækker ben. Jeg har 121.000. Jeg skal jo lige huske at se, jeg skal også lige huske at se, jeg tror at... Jeg kan købe den næste. Du kan købe træeren? Ja. Nice. Jeg har 25.000 igen, og jeg ved ikke, hvor meget den næste koster. Oj, ej, det er kedeligt det her opgave. Kedeligt? Nej, nej. Så kan vi godt, hvis vi kan komme op på træeren nu, så er det jo fint, så kan vi jo tage på træeren. Jeg er på træeren lige. Jeg skal lige se, den koster 500.000, den næste, jeg skal unlocked. Det er en mega mange penge. Ja, det er en del penge, så der skal jeg virkelig have brækket nogle knogler, hvis jeg skal. Nej, ikke. Klar det. Åh, jeg gjorde det. Jeg har en af forbrækket. 42. Det bliver ikke så godt det her, fordi... Jeg er 43. 43 brækket. Jeg kommer bare her. Åh, 20.000. Ja, det fik jeg ikke ud af det der. Det var faktisk dårligt. Men det, vi skal også lige huske at hjælpe hinanden med tips til, hvordan, hvor vi skal hoppe ud, som det giver flest brækket knogler. Oh, nu har jeg 60. Jeg tror, jeg har råd. Hallo, Svig. Lol, Svig, jeg har fundet sådan en tip. Prøv lige at komme til nummer 3. Ja, jeg er gået i spagat. Jeg er gået i selvsving. Okay. Nå, fedt. Okay, hvorfor står jeg ved nummer 2 nu? Nå, det er derfor. Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige hoppe ned fra nummer 2 her. Sådan der. Yes, sådan der. Så kom vi godt ud over kanten der. Og smadrer der. Men jeg har kun 8 brækket ben. 15 brækket. Knogler. 30.000, jeg kan komme op til næste. Hvor meget mangler du, siger du? 30.000. Okay, det er et stykke vej. Ja. Ja. Men hvis man bliver ved med at få 15.000 i hver, så... Ja, så er det ikke så meget. Nå, jeg skal lige se en gang. Står jeg det rigtige sted? Nummer 3. Jeg er ved toren igen. Hvorfor er det? Nå, jeg bliver lige nødt til at slå mig selv ihjel igen, og så skal jeg nok... Det er så ærgerligt, man kan bare se, at du ryger ud over, så... Der fik jeg en dejlig hjernerystelse. Det er jeg stor fan af. Det er jeg virkelig stor fan af. Sådan der. Det er den, vi skal være på. Sådan der. Tak, spil. Er du på nummer 3? Jeg kommer nu. Okay, ja. Yes, hvad siger du, mormor? Prøv at komme og se, Svig. Du ved godt, jeg har jo ikke nummer, jeg har jo ikke nummer 4. Nej. Men jeg kan jo stadigvæk hoppe herop. Ja, det er rigtigt. Det ved jeg. Det ved jeg faktisk godt. Man kan komme et godt stykke derop af. Jeg tror ikke, du kan komme helt op. Nej, men jeg kan komme helt op. Okay. Er det et godt sted? Ja. Nå, okay, nej, den stiller ikke før. Au! Det der sten, det kan sådan det. Sten er gode. Sten smadrer meget. Nej, jeg stoppede på en sten. 50 knogler. 75 ben. Åh, jeg har rystelses ben. 75 ben. Det gav faktisk, hvad fik vi ud af det? 13.000. Det var ikke fordi det var så gav eller så meget. Jeg synes ikke spillet giver mig nok for at jeg smadrer mig selv på den her måde her. Jeg synes det er farligt. Ej, mindst 30 trillioner. Okay, der blev jeg lige smidt tilbage der. Hvis vi nu bouncer over på her. Ja, og så Oj, der er mange sten nede den her kant her på træet. Ja. Jeg er snart råd til fire. Mit hoved. Okay. Ja, det var ikke så tosset. Men vi skal altså... 500.000, det er rimelig mange moneter, man skal have for at komme nummer ved. Ej, det er ens fødder rammer lige akkurat ikke. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at ramme mig. En sprællemand. Jeg mangler 400 kroner, så kan jeg komme til nummer 4. Nå,
Og det går da egentlig rimelig hurtigt for dig, synes jeg. Ja, har jeg du... hopper det. Okay, det må være mig, der hopper helt forkert, fordi så mange penge, synes jeg ikke, jeg får ud af det. Ja, nej, jeg får bare det godt. Kan du bruge buks, eller? Nej, kan man købe et eller andet? Ja, du kan gå ind, når du er død, ja. så kan du gå ind under Change Map. Ja, ja det okay, det ved jeg godt, men lad mig lige prøve lige at kigge en gang. Jeg skal lige se en gang. Change Map, og så er der, lad os prøve at se, hvad man ikke kan købe. Jeg kan godt være, jeg har kigget på det før, det er jo i shoppen. Nå ja. Jeg har nok til den næste. Utilities, coming soon, maps, shop. Oj, jeg har nummer 4. Upgrades. Du. En hjernerystelse, mand. Oj, nummer 4. Okay, jump height er på level 5 bounce. Vi bouncer lige den op. Vi skal have noget mere... Oj, 50.000. Jeg vil gerne have mere broken bones. Jeg ved ikke, det der perk cooldown er for noget. Har vi nogen perks? Hvor har vi de der perks henne? Ja, det er den der mand, der løber ned i bunden. Okay. Det kan være, at jeg lærer noget nyt i det her spil nu. Nu prøver vi lige en gang til. Jeg prøver lige at sige play. Nu har jeg opgraderet. Ja, den mand, der løber ned i bunden. Hvad er der med ham? Den er bare ligesom... Hvis du klikker der, så er der en, der hedder Firework. Og dart for dig også. Nå ja, det er der. 37.000. Ah, okay. Det vidste jeg slet ikke. Ah, hvad gør de? Så tror jeg, hvis den der Firework, den får dig til at flyve op i luften. Åh, det gør man! Åh, vildt! Au! Jeg kan ikke se, hvor du flyver henne. Ej, men jeg fløj rimelig langt. Det gør jeg også. Okay, hvorfor har jeg ikke trykket på den noget før? 91 knogler. Nej, jeg var 701 landet op, midt op i luften. Hvis jeg lander på en sten, så får jeg også sindssygt mange penge. Okay, jeg fik 34.000 ud af det der, venner. Hvorfor har jeg ikke... 37 breaks, what? Nej, 37.000. Jeg havde 91 brække knogler. Jamen, jeg fik kun 37 breaks af det der. Nå, jamen det er jo ikke altid, at... 28.000. Okay, jeg har 72.000. Det er meget godt. Jeg har ingen idé om... Nu er jeg en dart. Hvad gør en dart? Du skal først hoppe, før du kan blive til det. Ja, men jeg er hoppet. Så kan det være, så tror jeg det er noget med at du kan sådan, når du er nede, ikke også, så tror jeg det er sådan noget med at du ryger op igen. Okay. Eller så er det en anden perk, jeg har nemlig set det på YouTube før. Så er sådan en, ikke også, så aktiveret en sådan perk. Ja. Og så det var den der revert der. Ja. Ja, den aktiverede han, og så røg han sådan hele vejen ned bunden, og så røg han op igen. Okay, nice. Men venner, jeg ved ikke, er I alle sammen på, kan I alle sammen komme op på nummer 3, eller hvordan? Jeg er på nummer 3. Okay, hvis vi nu kunne mødes op på nummer 3. Ja, jeg skal bare lidt dø først. Ja, så mødes vi der. Fordi at, det er nemlig ved at være tid med, det er ved at være tid til at slutte videoen, det er det, jeg prøver at sige. Jeg er færdig med at brække mine knogler for i dag. Det var ikke så længe, så får jeg gæster, og så skal vi spise mad, og jeg skal have gaver! Gaver, det er helt glemt. Det bedste. Ja, jeg skal have gaver, det bliver mega awesome. Ikke? Jeg tror ikke, du får ikke nogen sharky. Det kan du godt glemme. Men hvis det er, at I godt kan lide de her Broken Bones-videoer, og I synes, det er meget sjovt, at jeg ikke bare spiller lidt, men tager nogen med, så er jeg ikke ved nummer 3. Er jeg ikke ved nummer 3? Ja. Jo. Det er jeg ikke. Øjeblik, venner. Jeg er igen på en eller anden måde kommet til nummer 2. Jeg ved ikke, nogle gange, så er det ligesom om, at jeg så ved spillet. Så jeg smadrer lige mig selv, og så kommer jeg op til jer, så bliver lige stående op. Bliv lige stående! Sådan der. 264.000. Ah, shit! Vi fik lige brugt... Ikke noget med at... skal vi se en gang. Ikke noget med at snyde og hoppe ned nu. Skal vi se. Sådan der. Ja, jeg faldt ned som en trappe, og så fik jeg åbenbart 20.000. Okay, du faldt ned af en trappe. Helt tilfældigt blev du ikke stående. Okay, nu står jeg ved nummer 3. Eller hvad? Jeg er også til nummer 3. Okay, hvorfor er jeg så alene? Nej, jeg er ved nummer 3 nu. Der var du. Okay, mormor er her. Vi stiller os lige her. På kanten. Ikke noget med at falde ned. Ikke noget med at falde ned, mormor. Noget med at falde ned. Det vil også være meget. Vi mangler den sidste. Men venner, hvis det er, I gerne vil se mere af de her Broken Bones videoer, og også synes, at de er ret sjove. Jeg synes, det er ret sjovt at spille og spille en lille smule. Jeg kan ikke spille 10 timer i træk, men bare lige sådan en gang imellem. Jamen, så smadrer I den der like-knap. Og eller hvis det er, I synes, at jeg må gerne have en awesome fed fødselsdag, så må I jo gerne lige skrive tillykke med fødselsdagen, Svik, hvis I har lyst til det. Det vil jeg blive rigtig glad for. Og, og jeg vil sige tusind tak til jer to, for at I var med i hele videoen. Vi mistede jo desværre en undervejs. Han skulle i badeland.
Jeg elsker det. Åh, ja, det er så fedt. Og ellers, så synes jeg bare, alle sammen, I må passe rigtig godt på jer selv. Ha' en mega awesome dag, og så ses vi. Hej, hej! Og så, venner, så slutter vi lige af med et hop. Fælles hop. Ja, altså, okay, det hopper slet ikke i samme retning. Åh, nej. Åh, nej. Jeg ramte lige med...